Haha, du kan ikke nå. Du kan nå. Ja, Du har jo din egen kraft. Du har jo din egen kraft. Du kan stadig ikke nå. Jeg har taget din kraft. Og det er sjovt, du aldrig har vidst, hvad det her gør. Hvad er det? Det her, det er ikke bare en selvbevandkende. Det har været min bedstefars bedstefars kraft. Han har aldrig turt at bruge den. Den her, den gør, at man sprøjter gift ud på sin fjende. Jeg kan bare gøre det på dig. Det giver jo nærmest ikke mening. Hvordan gør du det? Den her, den laver en regnskjorhoved, der får dig til at lide. Men hvad skal jeg gøre for at gøre det godt igen? Giv mig den der tilbage. Bed til mig, fordi jeg er faktisk en gud. Men okay, hvad skal jeg så gøre? Sig, gud ikke den sødeste. Gud ikke den sødeste! Kan du ikke også lige spørge din mor, om vi ikke kan lege det her?